Christian, slutspillet er i gang. Ikke at foragte og ikke at fornægte, det er bare et helt andet dyr end grundspillet. Og som gammel Frederikshavn-dreng, så må du jo ligesom have lidt ekstra med i bagagen her. Helt sikkert. Der ligger mere i det for mig her. 5 år i Frederikshavn, det er jo klart. Første år ude. Man er selvfølgelig lidt mere tørstig efter at gå videre i den her serie. Ja, det bliver ikke let, men vi skal gøre det. Det er helt sikkert. I forhold til kampen i aften, første periode, den kan vi gå let henover. Det var ligesom om, I følte hinanden på tænderne. I var ikke så langt fremme. Det var Frederikshavneren til gengæld. Anden periode, der blev der sagt, go for it, og så åbnede ballet. Lige præcis, som du selv siger. Første periode kigger vi lige hinanden lidt. Anden og mellem første og anden, så kigger vi lige hinanden i øjnene og siger, nu er det nu. Nu går vi ind og skruer på. Og 4-0 efter anden periode, så ja, gik vi ind til tredje periode. Måske lidt mere med kontrol på og vil lukke kampen ned. I forhold til de i hvert fald kommende 3 kampe, måske flere, vi ved ikke. Men hvad kigger I frem imod? Ikke en let serie overhovedet. Alle de næste 3 kampe, det kan også blive flere, det ved vi ikke. Vi tager en kamp ad gangen, næste kamp i overmorgen, så 60 minutter helt sikkert. Ikke bare 20 i dag, men 60 minutter på søndag også.